er simpelthen en god følelse at få lov til at være med i det arrangement her. Det gør virkelig godt herinde. Flere årsager. Dels så støtter vi børn i Danmark, som trænger til en hånd, et hjælp, men også initiativ bag det her, de mennesker, der har arrangeret det her. Jeg er stolt af at få lov til at være en del af det, fordi det er jo virkelig ildsjæle, og folk, der brænder for noget og beviser, at de kan udrette noget, når man kan sætte sådan en arrangement her på benene. Det er fantastisk. Så kom her, prøv at høre. Prøv at gå tættere på. Det lyder som en sauna. De bliver varme, fordi der ikke er banen, den er strøget. Han har jo lovet at lave Le Mans her, så jeg regnede med, at det var sådan en Le Mans-bane på 13,6 km, hvor der var en masse plads, selvfølgelig til at overhale og også til at køle bremserne ned. Så jeg er lidt overrasket over, at banen ikke er større. Forbindelsen, det er jo biler, motorsport, og så må jeg sige, at jeg havde godt hørt om Jørgen Strøyers fantastiske bilsamlinger med. Jeg har ikke været inde og set den endnu, men jeg håber, at jeg får lov senere. Og så Børneprojekt Danmark i forbindelse med selvfølgelig, at de har været på Le Mans og sådan der her event i aften, så det kan man ikke sige. Hvis man både har et hjerte for biler, og man har et hjerte for børn, så er det en rigtig god måde at bruge en fredag aften på. Og så er der så velvillige folk, som ligger en skilling, som så kan bruges til Børneprojekt Danmark, så de forhåbentlig endelig får hospitaler om at stå. Men ja, jeg er her, fordi jeg bliver spurgt. Og i øvrigt synes jeg, det larmer lidt for meget lige i øjeblikket. Jeg er sikker på, at jeg ikke har det sjovere end os. Det dufter dejligt af gummi og ikke kun tegl i øjeblikket her.